Jeg filmer den vej. Ja, ej, den er lige i vinkel, du. Jeg kan ikke se halvdelen af dig alligevel. Ja, præcis. Eller for lidt end for meget, hedder det. Nej, hvor det er så der, det er jo luksustricks. Hvad? Høj. Hvor lad os se, de kalder ham Jobba 80 ude i byen.